Når Lego-messen i Bella-centeret åbner døren for de mange tusind gæster, har Åge og hans kolleger været i gang i flere dage. Åge er til daglig maskinarbejder og tillidsrepræsentant på Lego, men i dagene op til messen bygger han en Formel 1-stand op. Ja, bilen er blevet bygget her, som man bruger som udstilling her. Det er en 1-til-1-model, som er skulle svare til den bil, som Michael Schumacher kørte i tiderne, da han kørte for hans velmagsdage. Det vi gemmer inde i kassen herinde, det er selve kroppen til bilen, hvor man lige kan se cockpittet her, eller rattet, hvor børnene de kan få lov at komme ned og se, at kan blive fotograferet af deres forældre. Det er en stor happening for børn at få lov til det, at sidde i en Ferrari-bil, og så især når den er bygget i Lego. Og så gælder det ellers om at få fingrene i fadet og bygge den hurtigste bil i teknik-Lego. Børnene de kan bygge nogle biler, og de kan stå her i siden af hinanden. Og så ved at betjene håndtaget ham bagved, så ligger rampen sig ned. Og så er det jo bilen, der kommer ned i bunden, som har vundet. Ups. På Lego-messen kan man både bygge op, bygge verdensrekorder, gå regnvandstur i Lego-klodser, eller bare tage bad.